Det var den 5. november 1605. Kong James var heldig, han kom helt skinnet hjem. Den katolske kirke syntes ikke om hans fremfærd. De brød sig ikke om hans lidt for høje selvværd. I parlamentets kælder blev sat tynder med krudt. Der var 30 tynder, det kunne give en fin salut. De ville sprænge James og parlamentet i luften. I virkeligheden havde de nok mistet al fornuften. Guy Fawkes skulle stå for at starte eksplosionen. Men før det store brag gik af, lod en fyr med bare lidt moral sibe ud, at der var planlagt attentat mod liv og hud.